Nu sker det. Mathias og Karoline. Ja, tæller du ned eller noget? Okay. 3, 2, 1, nu. der bliver presset. Undertrænet. Seriøst, undertrænet. Altså, de er stadigvæk i midten nu. Der er ikke en, der har fået overtaget, som jeg lige kan se det. Jo, det kan jeg love dig. Og Mathias bliver presset nu. Hans arm ryger længere og længere ned mod bordet. Hey Mathias, det er ikke sådan, du bruger den anden arm til at holde imod med, vel? For det må man ikke. Nej, det gør jeg ikke. Nej, nej. Okay. Den er helt fri. Karoline er lettere rød i hovedet, men hun er ved at få Mathias sammen helt ned i bordet. Kom nu, Karoline, kom nu. Hun er jo syg stærkt. Sådan, yes! Karoline vandt. Ikke så rassende. Jamen, det er også ved at være noget tid siden, jeg har været i. Og det er rigtigt. Det er rigtigt, hvad de siger, og hvad man kan se billedet ude på internettet. Der er en god overarm på dig. Ja. Hvordan er det at tabe til en pige? Det er helt okay, det har det fint med. Jeg er ikke en dårlig taber på den måde. Hvis det er en bedre modstander, så er det rigtig fint med mig.